for hopperne. Så er det så spændende at se, hvordan Birkun her, som i sidste vinter ikke engang var fastmand på det polske landshold. Det er han altså blevet med de præstationer, han har lavet. Også i løbet af den lidt uofficielle sommerturnering, sommergrandpriet, som den kaldes. Timingen er god. Han er god højde! Et super, super hop af unge Birkun. Og så får vi altså for alvor sparket konkurrencen i gang. Kigger lige op på dataskærmen og ser, hvad vindreduktionen siger. 142,5 meter. Det er altså bare 4 meter fra den gældende bakkerekord. Og han sætter en ganske, ganske flot nedslag. Og det er ikke engang fordi, at hans vindreduktion trækker ham sønder lidt baglæns. Vi skal lige trække en 4 meter fra hans længde af hoppet, hvis vi skal korrigere for vindforholdene. Han havde altså relativt gode vindforhold. Men det, der er interessant for mig at se her, det er, at han er nedslaget. Han sætter faktisk telemarklandingen, selvom han er helt nede og bliver på det her tidspunkt påvirket af 3,5-4G i benene. Det modstår han altså og holder telemarklandingen. Det er altså også derfor,